Hej og velkommen til. I dag der spiller vi det her game mode, som hedder Close Encounters. Og det har været der mange gange før, og jeg har aldrig været sådan en vanvittig stor fan af det. Men vi hygger os lidt med det i dag. Jeg joinede Fondak og Bimse til at starte med. De sad og spillede noget creative og spurgte, hvad vi skulle lave. Og de foreslog det her. Og så joinede Saki også lidt til sidst. Og der havde du faktisk nogle rigtig gode games. Vi nåede at spille 4 games, så det er ikke sådan vanvittig meget. Men jeg vandt en del af dem. Og jeg fik faktisk også en masse kills i forhold til hvad jeg plejer. Det ligner ikke mig. Men det var faktisk meget grinerende. Så de får nogle clips af her. Squat. Skal vi tage Close Encounters, eller? Ja. Så skal jeg... Hvad er Close Encounters skin? Jeg skal have rigtig godt skin på. Hvad går der med jetpacket, det? Det tror jeg. Okay, så det skal... Det lige også. Jeg skal lige have... For ingen af jer skal finde ud af at bygge rammen. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Det bliver det her... Det er shot... Det er shotgun skin, det her. Jeg var hjemme i København, og så besøgte jeg mine forældre der. Ja. Så begynder min mor og min far at spørge ind til... Hvordan det går med kærlighedslivet og sådan noget. Ja. Så siger jeg jo, nej, det går sgu som det plejer. Der er sgu ikke nogen. Og så begynder de fandme med, så begynder de sgu med bøssesnakken. Og så kigger jeg bare på dem, for helvede. Bare fordi jeg ikke har fundet en kæreste, betyder det kraftedeme ikke, at jeg er bøsse. Fuck, yeah, Fondak er bøse confirmed. No. Men det var bare, hold nu op, mand. Det var not fun. Give me a whip in. Yeah. Hvorfor er der ikke en våben? Jeg fik en shotgun. Og der er nades også, okay. Husk, er der nok to af mig? To? Jeg ramte ikke noget. Han er vist dårlig. Hvorfor er du død til dem? Jamen, min, den skader kun 5 og 10 og sådan noget. Det er fordi du skal længere væk, jo. Du lever en i min knæ. Kom her. Jeg kommer. Det er en, jeg ikke redder på nu. What? Nice. Jeg smadrer igennem lige nu. Skide godt. Hvad er planen så? Skal vi lave en skybase eller sådan noget? Så skal vi have masser af nades med op, for ellers har... Altså... Så kan vi ikke skade folk ellers. Hvis der er C4 på en af jer? Nej... Så skal man have en box. Ja, hvis du kaster en... hvis du har en kasse, så kan man... Ja. Ingen idé. Det mener jeg godt. Kan man flyve med dem? Det ved jeg, jeg tror ikke på, men det går jeg da ude for mig. Ja, jeg tror... Nej, det er godt, hva'? Det kunne være meget sjovt. Så er der en, som er en box, og så flyver man... over på nogen, og så springer man den i luften. Ja. Yeah. Drenge, vi skyder lige airdroppet ned. Det er godt. Det går, det tager lidt tid. Au. Ja. Drenge, kæmpe noob, altså. Åh, jeg fatter. Åh, han er en fatter. Joink. Vent. Det kunne være, jeg lige skulle tage en af deres klik, men så kan være, de ikke har fløjne lige så meget, som jeg har. Jamen, det er også det, jeg gør. Fløjne? Det kan være, de ikke har fløjne. Det går frøen, drenge. Vi er bare fløjen, er vi? Ja. Åh, han havde slet ikke fløjen ned. Ja. Oh my god. Det var meningen. Åh, de er nummer jø. Ja. Kom ind mod mig, kønne. Ej, du skal også ramme. Oh. Fuck, du ramte overhovedet ikke. Der er folk. Der er folk der. Nej, men du havde den der bukse. Der er folk, kom så. Okay, men de kommer. Jeg stiger stadig, guys. Ej, der shockwavede vi ikke. Der er en pickpong her med. Han sidder herinde og er tøsdrengagtig. Okay. Han dør! Nice. Jeg fik et kill, boy. Yes! Goal! Jeg fik en achievement for at score et mål. Kæft, jeg er god. Man kan ikke flyve. Så tager den... Hvis man tager med op til en skybase, så kan man jo godt sætte noget C4 på. Og så bare sende en ned. Jamen, vi har ikke fundet nogen at se. Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Nej! Joink! Satan, jeg får aldrig lov. Jeg healer lige. Nej, fisk ham, ja. Han død. Aaaaah! Det er en low, der er jo dig, Fond. Nej! Ah, hvad? Hvordan kan de skyde så langt? To nok. Kære for dig med.
Hvor er du henne? Ja, her. Hvor er her? Der, okay. Han død. Maniac. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Nå, jeg havde set det. Oh my god, så rammer jeg ikke. Oh my god, jeg er så dårlig. Nej. Hvorfor har du set på helt hold? Du er jo crazy. Jamen, jeg kan ikke engang finde ud af at ramme, altså. Det var svært. Nia. Så er der nogen over os, men jeg tror måske... Jeg ved ikke om det... Nej, det er nok ikke de sidste, men... Dem der kan I skyde ned, eller i hvert fald... Jeg er jo klar at pimse big strat. Oh, yeah. Farvel. Kom ned derfra. Kan I komme ned derfra? Dør han? Nej, nej. Jeg er virkelig nu. Ja, nok en. Det er så lidt akavet, de der 8... Ja. Hvor er combat shotgunnen, altså? Godt spørgsmål. Lige her nede på mig. Fed. Og det hele vejen op. Oh! Nej! Pis! Jeg har spleef, jeg har deres base nu. Jeg har dem, de rundt ned nu. Den ene gør, hva'? Den her er stadig op. Jeg kan ikke bygge her. Nå, det er fordi, vi er spiffet. Der er en nok. Jeg tror, han dør, det er det. Jeg prøver at gå op igen. Ja. Vi er ikke vundet endnu. Nope. Vi kommer også til at tage, fordi han er med alligevel også. Højst sandsynligt, ja. Han har... Han er ikke med skjold. Det er heller ikke. Han har ramt 11 hvid. Han død. Yay! Chaos. Hvis vi skal gøre der, hvor vi vinder på en skybase, så skal vi have utility. Ja, det er nødt til. Så skal vi have flop også. Ja. Hvad så, boy? Halløj, halløj. Hvad dominater I, eller hvad? Jo. Nå, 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 nå. Jeg fik da en masse kills i hvert fald. Jeg havde 10 den der. Jeg havde 17. Jeg havde 1. Sådan for dog! Sko! På din krop. Nej, men du kan godt, altså hvis du har en skybase og får sådan nogle kasser med op, og så kaster C4 på, så bare sender en ned, og som sådan en suicide bomber. Men... Nej. Ja, okay, det kan vi godt. Det kan vi godt. Der lander nok en... Jeg tænker, at vi skulle lande der og få en masse mats, som vi kan bygge op. Det kan vi få fuld træ alle sammen. Der er andre, som skal have den. Shit, det larmer. Der er flere, der skal have skybases. Han er hvid! Det var ikke ham. Jamen, ja. Han er knaldvild. Han er fucking vild. Jeg fik fucking en! Sådan, Fondok. Utroligt. Ej, han havde også et i sidste game. Ja, så er det faktisk andet kill. Ja. Du har udlignet din kill-rekord. Ja. Så kan vi begynde at bygge os op af. Ja, ja. Jeg prøvede mine respawn-vane, det kan man ikke. Jeg kan ikke bare mine biler, så er det ikke lige meget til, at du er dem. Hvad sagde du? I am getting him! Hedder det ikke reaping det her? Okay, om du sagde på sådan en sjov måde. Jeg kaster nogle nades på jer. Jeg er nok en med en nade. Den ene er 1 HP. Jeg tror, det er ham til den. Jeg er nok en mere. Ja, det var. 1, 2, 3, 4. Jeg tror ikke helt, at du kan ramme det herfra, kan du det? Jo, 4 der, jo. Hallo? Okay, god teammate. What? Okay, jeg kommer over til jer. Må du godt lade være med at løbe væk.
Ja. Oh, der er folk på zipline. Vi lander på zipline, og så Fondok, havde du holdet der? Hvad? Det var ikke mig. Hvem fanden var det? Shockwave'ede mig. Var det Vimse? Nej. Så er jeg på dig? Den ene hvad nu? Hvem fanden shockwave'ede mig? Jamen, jeg ved det ikke. Men nu er de der, så de har det over os. Det har jeg det ikke godt med. Så går vi under. Jeg kan harpune dem ned under der. Åh oh, ja! Ja! Der bygger et træ. Deres sted, og så pumper vi. Åh, oh, ja okay. Okay. Ja, jeg har harpune der eller sådan noget. Harpune dem. Så jeg kan nå. Inden storm. Ja, sådan der. Ja, yeah, coming down. Blå den ene. Den ene er sådan her død. Ja, der er to der. Hej drenge. Så står de bare der og kigger. Jamen, de er rigtig skydes. Okay. Nu har vi high ground. Ja. Nej, nej, vi skal vente til det bliver den aller sidste zone. Ja, ja. De sidder og risser hernede. Ja, ja, men... Prøv nok at få det på her. Okay. Okay. Sådan, for nok. Okay, skal jeg, er det her, jeg skal hoppe ned? Jeg kan ikke se. Lige okay, jeg kan her, se, hvor de er. Du er bare ned, bare ned, bare ned, bare ned. Er du klar? Er du klar? Ja, ja. Gør det, hvad er I klar? 3? Ja, ja, ja. Du går bare. 1, nu! Det er her, man kan gætte vej. Og... Ja. Nej, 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 det er rigtigt nu. Og... Nu, gør det nu! Så fyrer over af for vej ned. Fun fact, det er røg af ham. På vej ned. Nå, gjorde det det? Det, ja. Det er åbenbart op. Der er ikke, der kommer ned og red. Nå, det er lige mig, jeg dør nu. Hmm. Det var for sød vejr. Ja, det var det. Men skulle det ikke tage tid, sådan, når det er i den aller sidste zone, der? Hvad er det med kikset? Ej, du gør det godt for nok. Du er overhovedet på dem. nej, men det var... Nu! Jeg har boonet en. Jeg er nok en, men jeg har boon. Don't fall down, my friend. Det er dumt. Jeg holder ham bare op i luften med en harpun. Fodhesten.dk er med i gamet. Oh shit. Kan jeg vide, om det er en rigtig hjemmeside? Jeg tør ikke at tænke. Nej. Det er en hjemmeside, bare... Kan man ikke gøre sådan din computer. Flodhesten.dk. Det lyder sådan. Den lama! LOL. Det er et motionscenter. Hva? Okay. Til fede mennesker. Vil du prøve din fiasko igen for nok? Jeg er altid en fiasko. Ej, det må du ikke sige sådan noget. Oh. Også om det er sandt, men sådan noget må du ikke sige. Oh. Han først. Han først død. What the hell? Wait, hvor er han? Wait. What? På mig, kønne. Jamen, jeg hjælper dig der. Eller noget. Jeg kastede 3 decoys, og så ved jeg lige særlig. Hvad? Inde i min box. En mere. Dunfisk. Jeg elsker, hvordan du har en lilla heavy ting der, når der lå 50 guld under. Jeg elsker, hvordan du er død. Det skal vi snakke om de sidste 3 games. Oh fuck, en. Oh fuck, han. Okay. Au. Han der købte sig til 100. Gamer. It's win. Åh, han er skjold. Jeg føler, at jeg kunne så ikke rigtig meget. Ja. Vi er det kæmpe KS game mod det her. Ja, for man skader dem sådan 80 eller sådan eller andet. Ja. 3, 5. Open up. KS. Men der er en bag mig. Jeg tror, det er dig, der skød. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, det er selv, der skød. Okay. Han bærer sig low. Der er en nok. En mere. Low. Explosive Allie. Okay. Jeg var... Lol. Jeg undrede mig, hvor der kom sådan nogle skydelyde til mig. Det gjorde du på gang i dag. Du var sådan lige skudt sådan tilfældig ud i luften. Jeg tænkte, det var bare dig. Men så blev du ved med at skyde. Så blev du lidt fyret. Ja.
Jamen, opvækket skørt. En nok. En nede på mig. En gingerbread. En ret low hernede. En mere nok. Han er en, der skørt. Nice. Beam. Og der kommer nogen ud i stormen også. Ja, ja, men det er ham, der er gingerbread, men han er ret low. Han er shockwave, tager han. How are you not dead? Kommer du ikke til at dø? Der kommer en. Wait, what? Jeg er forvirret. Ah, for helvede. Jeg er rigtig forvirret lige nu. Not gonna lie. Oh shit, der er flere end. Men der er en eller anden juletræ her. Yeah. Slip track. Ja, folk, ja, folk lige mig, lige mig. Ikke tag det, ikke tag slip. Nej, lad være. Drenge, stop. Det er vores slip track, det her. Har du plan i dem, til slip track? Ja. Han er cracked med mig. Han nåede ikke at tage den. Han knocked. Hans bedre kommer nok. Der var også en henne omkring mig. Hvorfor? Han bruger sådan en chokøft. Nå, no, men what? Det var en anden en? Ja. Ah, okay. Jeg troede, det var dig. Nope. Lad os tage den her. Inden de får den. Hallo. En nok. Lidt midt. Ja, jeg prøver bare at holde den. Der er en mere, har vi ikke gjort nærmere. Lad os se her. Han er meget livlig pludselig. For helvede. Oh, han er på vej. Prøv at komme over. Ikke om den ene. Nice. Er han nu? Først om den ene, den anden hernede. Der er ikke noget skørt. Puh. Det var tæt på. Jeg er fuld match. Ja, ja, ja. Borgerlig. Fancy Cummings. Low. Kommer også en til. Popper lige. Ja, okay. Er samme ting som mig? Han er low. Nok. En mere. Kommer så den her. Ramt meget. Han splatter rindret ikke det så meget. Han er low. Watch out, jeg får det ikke der. Ja, okay. Ja, du må godt få ham. Du må godt få ham. Så gør du det. Pick exam her. Oh no. Kom her! Så gør det, så one-pumper! Er det her på den her med? Den sidste. Really? Er det her med her? Lige lovens ud, ja. Så lang er også den af. Der med ham den anden, han... Han er ikke et at blive med. Jeg fik ham i luft, men har du den her med? Er der en tilbage? Jeg har med dig. Han vil meget gerne have mig, hvis du vil have ham. Kom her, mate! Skal jeg, er det pickaxe, eller hvad? Så skal han lige lidt længere ned. Jeg tror, han skal have pickaxe på nu. Okay. Au, han har der pulver. Så vi går vist ham på den måde der. Ja, jeg skal lige bruge den. Man kan godt lige bruge den her pung færdig. Hvad skyder mig storm? Ja, jeg gør det, ja, jeg gør det. Nej! Kom herop, ven. Kom her. Han er ramt for skjold. Oh no. Oh, no! Ja, han dør så bare ligesom der. Oh my god. Okay, harpuner, jeg ved ikke om de hører hjemme i det her game. Det er altså en ret voldsom. Ja, det er de altså. Jeg tror en heavy shot gør noget, der kan også godt samme damage på samme afstand. Hvorfor var det harpuner, hvis den på? Han er jo one shot med. Nah. Harpoon only challenge. Den kører ud af det, den går der. Jeg ved ikke.